du startede vel ikke selv som, øh, som restauratør? Nej, altså min, min historie er jo, er jo at, at, jeg var ikke særlig veltilpasset som ung. Jeg elskede at bruge min fysik. Jeg synes, det at slå på tæven var det fedeste i hele verden. jeg synes, det var det fedeste, jeg vidste i min barndom, det var at leve ned i, i de store klasser skolegård og stille deres bold, når de spillede fodbold eller sådan noget. Fik dem til at jage mig, og så ind i et eller andet hjørne, og så slås vi. det var det fedeste, jeg vidste. Og det var jo ikke andet end 4. og 5. klasse, så løb jeg ned til 7. og 8. og 9. klasse. Og jeg synes, det var det fedeste i verden. Og mm. der var mussel, og det kunne jeg godt lide. Mm. Um, så det brugte jeg jo på en håndboldbane, og det gjorde jeg jo ret produktivt i, min, i mine unge dage. Men, men ligesom så mange andre, så gik det jo ikke, som det skulle. Og så var jeg rigtig ked af det, og rigtig deprimeret. Jeg var lige kommet til Aarhus, jeg har lige fået kontrakt, øh, og blev lavet uh, håndboldinvalid for anden gang i, i min knæ. Jeg er kun 18 år på det her tidspunkt. Mm. Og, øh, og så gør jeg så det, som jeg ikke har gjort. I den store del af min ungdom, så begyndte jeg at drikke mm. Jeg begyndte at tage stof, og jeg begyndte at se, hvad jeg kan gaden? Hvor kan sådan en fyr som mig bruge sine talenter, som jo i bund og grund bare var, var dem her? Ja. Og på det tidspunkt var der noget, i dag kalder vi det jo MMA, men, men altså dengang var der noget organiseret fighting rundt omkring mellem byerne, og mellem, mellem folk og grupperinger og så videre, som, som var rigtig spændende at deltage i. Um, så det levede jeg af i en periode på en to, to og et halvt år. Og slås? Um, ja. Okay, ja, det hvordan tænder man penge på det? Jamen, det gør du ved, at du får nogle penge for at stille op, og du får nogle penge for at vinde, ja, og så har du mulighed for at spille på dig selv, kan man sige. Du kan ikke spille den, på, dig du selv tabt. Den betaler du selvfølgelig skat af, tænker jeg. Selvfølgelig, <laughs> selvfølgelig. <laughs> men al den der tid, der, der, der var jeg jo ikke på nogen ydelser eller noget, men jeg var så sammen med en, en rigtig sød pige, som, som læste jura, og hun var rigtig god til jura. Så nogle advokatfirmaer begyndte allerede sådan at kigge på hende i forhold til nogle, nogle opgaver osv., og der kiggede de jo på straffatester og, du ved, på hende, men altså også på, hvem hun bor sammen med. Og så tænkte jeg, må jeg hellere lige tage mig sammen. Så jeg gik rundt i, i bragebank hvor vi boede, på et kollege, og gik rundt derude og prøvede at finde et job. Og der var ikke nogen, der ville have et job med en med en skæv næse og, og så videre. Og så, så gik jeg faktisk på kommunen og jeg skal have noget hjælp. Og øhm, så hjalp de mig med at skrive ansøgninger og så, at jeg havde, jeg havde gennemført fra jord til bord, for kokke på Holstebro Sports College, hvor jeg spiller øh, spillede elite håndbold. Men jeg har aldrig været der. Mm. Jeg har aldrig været på skolen. Men der stod stadigvæk, jeg har bestået Så sagde han, du har jo, du har jo grundforløb for kok. Vil du ikke være kok? Og så sagde jeg, jo, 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 selvfølgelig. Jeg havde ingen ambition om det. Nul. Du har aldrig interesseret dig for noget at okay. Altså prøv at de der mine unge dage, ikke? De det bestod af pasta, og enten med tun, laks eller kylling. Det var cirka det, vi fik at spise øh, som atleter dengang. Okay. <laughs> Kom så ned og var en uge på en restaurant. Øhm, synes godt om det. Øhm, de havde ikke plads til en elev, så gik jeg tilbage til... til, til øhm, det, det, var vel egentlig en form for bistandskontor eller sådan noget. Men i hvert fald noget hjælp, hvor man kunne få noget hjælp til, til at skrive ansøgninger, Og så sagde jeg, jeg, kan ikke bare få min bistand for, hvad er der noget? Og så lavede vi faktisk en aftale, hvor jeg var dernede i et halvt år, mod så at få for 22 timer om ugen dernede, selvom jeg var der 90, ikke? Mm. Øhm, og det var faktisk der, det startede. Det, det var egentlig bare, jeg byttede bare håndboldbanen ud, og det fysiske, det fysiske tryk, der var der, det byttede jeg bare ud i et køkken, fordi der var jo en køkkenchef. Det var jo træneren. Og så var der spillere, der var bedre end en selv. Det var kokkene. Og så er var for fucking hårdt, ikke? Ja, jo, men, men, det passer mig så godt. Ja, altså. jeg kan bedst lide, når det går ondt. Mm. Der var ikke nogen, der skulle komme og sige, fordi jeg var jo ikke tilpasset i skolen. Jeg var jo ikke... Øh, jeg fandt ikke lige min, min, min rytme, kan man sige. Ikke? Øhm. skal det gøre ondt, før det godt? skal det ikke, men det skulle det for mig. Mm. Fordi når de andre, de havde fri så var jeg der. Det vil sige, at jeg var der, når det var fedt. For jeg synes, det var fedest, at det var, når der var gæster. Mm. Jeg har aldrig syntes, det var sjovt at vinde en håndboldkamp med 10 mål. Nej. Jeg har altid syntes, det var fedest at komme ind 5 minutter i, i slutningen og så afgøre det. Og jeg har altid syntes, det var endnu federe at komme ind de sidste 5 minutter og afgøre kampen, hvis jeg havde ondt i benet. Så, så jeg, jeg var meget ekstrem på det tidspunkt, fordi jeg ville bare gerne lykkes. Altså jeg ville bare gerne have succes i et eller andet. Jeg ville bare gerne noget andet, end det jeg havde brugt de sidste par år på. Mm. Øhm, så en af mine mentorer, og ham jeg kalder chef, Daniel Antonelli, som jeg arbejder for. Vi ansætter en ny elev, rigtig dygtig fyr, og han kommer og siger, nu har han været der et par måneder, hvornår, øh, hvornår han kunne få en fri weekend, fordi han trængte til, trængt til at have en fri weekend. Og så siger han til ham, det kan du få, når, når Anders han tager en uh, fri weekend. Jamen han tager jo aldrig en fri weekend. Nej. Og så sagde han til ham, hvis du arbejder 40 timer om ugen, og Anders arbejder 80 timer om ugen, hvem bliver så bedst? Mm. Det kunne han jo ikke. Det kunne, altså, vil du være lige så god som Anders? Ja, det vil jeg gerne. Så, altså, og det, det kunne jeg forstå. Det er jo en del af branchen, som vi udfaser nu. Fordi for det første, mit personale er ikke som, som jeg var dengang. Og det har taget mig lang tid at lære. Men man skal lade være med at have ondt af de, af de folk, som har, har fået noget ud af det. Der hvor det bliver et problem, det er, når du prøver at pakke ned over folk, der ikke får noget ud af det. Mm, Men ikke var måde, til det. Ja, det var den måde, jeg lykkedes på. Ja. Jeg havde fri mandag tirsdag. Det, det sidste sted, hvor jeg var i lære. Fordi at fredag og lørdag var det fuld hus, og søndag var der kun én mand i køkkenet. Det vil mm. sige, så havde man ikke kun ét parti. Så, så lavede man både forret, hovedret og dessert. Mm. Så det var da det fedeste. Selvom der kun var otte gæster, eller to gæster, så fik man både lov at lave deres forret, og deres hovedret og disert. Så jeg så det jo som muligheden for at gøre mig god og så hver søndag virkelig give en gas på ringgøring og gøre alle hylderne rene og stille alle chefs ting, fordi han kommer altid om mandag, mm. Stille hans skærbart op, sætte alle hans udstyr. Han skulle have en, han have en, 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 en dåse med citronsaft og en med vand. Han skulle have reduceret hvidvin, reduceret rødvin. Han skulle have skeer, han skulle have salt, han skulle have peber, han skulle have kødsnor, alt det der inden for rækkevin. Mm. Så hver gang chef han kom, så vidste han, det var mig, der havde lukket ned. Mm. Det synes jeg var fedt. Ja. Hvor alle andre, jeg nogensinde har mødt, de vil bare gerne hjem, når de er fri. Mm. Så var min, altså, så min indstilling var bare Der var ikke nogen, der skulle sætte en finger på øh, min arbejdsindsats. Hvis man nu skulle lave sådan en øh, rigtig typisk øh, motiverende podcast, som der, som der også er mange, der gør, nu nævner jeg selvfølgelig ikke navn, så vil man jo sige, at øh, når jeg arbejdede arbejder de 80 timer som ung om ugen, fordi at, øh, jeg havde passion for faget. Mm. Det tror jeg også på. Men der er vel også noget med, at man også gerne vil skabe et godt liv for sig selv altså, kunne køre en ordentlig bil, eller leve et ordentligt sted. Altså, nu, hvordan var det for dig? Altså, var, var, det passionen, eller, eller var der også den her trang til at ville noget mere? Jeg havde ingen ambitioner om mad, ingen der det. Nej. Altså, min, hvis vi skal have den hele med, det halve år, hvor jeg, hvor jeg var, inden jeg ligesom gik i officiel lærer, det var jo fordi, jeg blev lovet en læreplads, mm. som jeg ikke fik. Og så sad jeg jo der, skal jeg brænde stedet ned og brække hans knæ? Mm. Eller skal jeg gå hen til den, en af de bedste restauranter i byen? Og det gør jeg så tog til Patrice Boucher, og så sagde jeg, jeg skal være din kokkelev. Jamen, jeg har ikke brug for kokkelev. Jo, du har brug for mig. Hvorfor? Fordi jeg er lige kommet derned fra, han ville ikke have mig. Mm. Jeg har været der et halvt år, han har ikke betalt mig en krone, og han vil ikke give mig en elevplads. Så du valgte at give den gas, fordi du skulle få... Fra... Det var ren had. Altså, det var had og, og foragt og hævn. Men også et eller andet med, at du var et sted i dit liv, hvor du ville et andet sted hen. I jeg vil ville et andet har... sted hen. Jeg vil ikke tilbage. Nej. Altså, jeg vil ikke gå, jeg ville ikke gå baglæns. Mm. Men jeg vil, jeg vil vise den person, der sagde nej til mig, at jeg kunne blive bedre end dem. Mm. Det var faktisk min, min ambition. Men der er, jo også, altså, der er jo også, det er noget, vi har snakket om i podcasten her før, at der er jo også mennesker, som ikke har store ambitioner. Tror, ja. du, tror du på det? Ja, det tror jeg på. Det tror jeg virkelig, virkelig på. For at, det er det, vel også okay. Ikke? Det er nemlig noget, jeg har lært, fordi eftersom der, der, er, ikke ret mange, ligesom, der er ikke ret mange i min omgangskreds, eller jeg møder ikke mennesker som mig.